under. Ledelsen sidder nu her. Her har vi træner, Troels Thorsteinsson. Oplæg til dagens kamp, Troels. Taktikken er for lang at give lige her, men der er ingen tvivl om, at minimum en 8 timers sejr til at åbne sæsonen på. Forventer at holde lukket. Forventer nogle præstationer fra mit offensive spillere. Og en af de offensive spillere har vi netop her, det er Rasmus Fischer. Velkommen til Rasmus Fischer. Dine forventninger til kampen i dag? Mine forventninger, de er så simple. Jeg er drengens absolut allerførste angriber, så jeg regner med at gå ud og skyde FC, eller ikke FC, men NB helt frem til toppen det samme. Jeg håber selvfølgelig på minimum her. Tak til Rasmus Fischer. Så er det svært at kigge ind i det. Jeg har nælden på kamera. Det er okay. Er det godt? Op plads, op til Ronny. Er det rigtigt? Det er okay, Ronny. Det er lidt bedre. Danke. Er du klar? Op i toppen. Vi spiller helt på toppen. Jeg skal nok gå helt ind. Op til deres sweeper helt op på toppen. Det er okay, Roarne! Shit, det er jeg ikke sikker på, at jeg fik. Thomas! Tre angriber! Tre attacanter. Ja. Jeg vil have kaldt for strength. Vi har ikke noget attacking forward. Jeg så det godt. Der er nogen fejlbær! Her! Offside! Godt fejlbær dernede! Alene! Rolig ned videre! Det er okay, det er godt spillet, drenge! Godt spillet, Rolina Orange! Janker score! Kæmpe chance til det, Carsten Janker! Han filmer, dommer! Kom, kom! Opfør, Rolina Gud. Opfør et ordentligt holdet. Man må godt fortælle dommeren, når de andre laver fusk. Det er rigtig nok, midtbanen skal arbejde lidt mere bob og roholde Fischer. Du løber helt derop. Kom ind længere ned og tage mod den så. Kom igen. Godt, Tulle.
Janker. Janker, det er der. Nej. Det er okay, Janker. Janker, kom igen. Janker for satan. Åh, det var tyk, det var. Ja, jeg tror, du kan komme ind på 10 minutter. Jeg tænkte lidt over. Ja, det er det. Ja, det er det. Jeg skal have Fischer i form, så han får en midtbane. Godt, gutter!